der var den. Kom den. Sådan. Yes. Jeg er lige kommet hjem fra fisketur, og hvordan den tur er gået, det får I at se i en af de kommende videoer. Den her video, den skal handle om noget lidt andet. Vi har rundet 2.000 abonnenter her på kanalen, og det er bare super fedt. Og det tænker jeg, at vi skal fejre med en mega fed giveaway. Mere om den senere i videoen. Her den ene dag, der måtte jeg simpelthen tilbage på det rev, hvor jeg mistede en kæmpe fisk, som I så i en af de tidligere videoer. Det gik jo ikke helt, som jeg havde drømt om. Der kom en pæn fisk, men der kom også rigtig mange undermålere. Og også for mange til, at jeg gad at fiske videre på pladsen. Så det blev til 2 spots. Men I kan lige prøve at se et par klip her, hvordan turen gik. Ja, der var den. Der kom den. Sådan. Yes. Lad os se, hvad vi har. Det er altså ikke den største. Og lige under målet, den her. Afsted med den. Nå, den fik I altså ikke at se, men det var en undermåler. Så den røg altså bare hurtigt ud igen. Der var den. Yes! Så kom den. Den er altså heller ikke så stor, den her. En bitte en. Det er utroligt. Ej, der er hug, forsigtigt, meget forsigtigt. Ej. Det var ultra forsigtigt, det der. 2 gange lige træk. Ja, der var den. Der kom den. Sådan. Yes. Den er lidt bedre, tror jeg. Det er ikke en kæmpe, men den er lidt bedre. Den er i hvert fald større end de 2 andre. Lad os se, hvad vi har. Ja. Det var lidt bedre. Det kunne være, vi skulle hive nettet frem til den her. Ja, de bliver der større og større. Det går den rigtige vej. Den er ikke helt med på lejen, den her.
Jeps. Sådan. Yes. Nå, men en fin fisk. Hvad er den? Den er deroppe i 50'erne. Den nærmer sig faktisk en 55 stykker, tror jeg. Ud med dig. Ja, der var den. Der kom den. Yes. Og hvad har vi her? Ikke noget monster i hvert fald. Den går med. Nej, det var bestemt ikke noget monster. Afsted med dig. Der kom den. Yes. Den er nu heller ikke så stor. Det var dog irriterende. Men vi skal ligge og slås med de små her. Nå, den fik afgrået sig selv. Det var fint. Ej, der var den fandme. Nej. Martin. Der var den fandme nu. Nej, der var hug. Der var jeg ikke lige vågen. Se om vi kan lokke den igen, eller om den prikkede sig. Ja, der var den. Ah, kom den. Sådan. Yes. Der var den. Det var godt. Jeg tror, det er en okay fisk, den her. Jeg tror ikke, den er helt dum. Det var godt. Men det kan godt snyde lidt. Der er voldsom strøm, så størrelserne kan godt snyde en lille smule. Nu må vi se, hvad vi har. Det er en fin fisk. Fin fisk. Super fin fisk. Lækkert. Lækkert. Den er rigtig fin. Der var altså ingen pardon her, den tog altså. Det var dejligt med lidt størrelse efter alle de undermålere på det første spot. Og vi ser om vi kan få den i nettet.
Jeg er ikke helt møre endnu. Ja, tak. Sådan. Fin fisk. Ja, hvad er den? 50? Par 50. Jeg var nødt til at gå ind, hvad der var lavet for afkrogen. Den var gået rigtig godt, så jeg kunne ikke gøre det derude. Så nu får I lige lov at se den. Nu sætter vi den ud igen. Fiskeriet, I så i den her video, det var, jeg ved ikke, om jeg skal sige skuffende, det kan man egentlig ikke sige, når man fanger et par fisk over 50, det er vel sådan set fint nok, men en masse undermål, og det, ja, det er jo ikke det, vi kommer ud for, så jeg var kommet for en revanche, men jeg fik den ikke. I den her giveaway, der er en masse super fede ting. Der er blandt andet et fiskehjul fra ABU, et ABU Superior 2500S. Jeg har samlet en masse blink og kystvobler og alt muligt forskelligt. Der er rigmapper, der er en slingpack fra Vestin. For at deltage i lodtrækningen om den her giveaway, der skal I gøre det, at I går ned i kommentarfeltet, og der skriver I, hvor mange fisk fanger jeg i videoen, der hedder Havredfiskeri, et par store bamser imellem. Altså, hvor mange fisk fanger jeg i den video. Det skal lige siges, for at deltage i den her giveaway, der skal I abonnere på kanalen. Så hvis ikke du abonnerer, og du sidder og ser det her, så skynd dig ind og tryk abonner. Vinderen af den her giveaway annoncerer vi tirsdag om 4 uger. Det var det for den her lille video her. Jeg vil lige sige tak til alle jer, der følger med på kanalen og støtter kanalen her. Det er super fedt, at vi har rundet 2.000 abonnenter. Det er fantastisk, så bliv endelig ved derude med at følge os. Der skal nok komme rigtig meget havret action her på kanalen, det er helt sikkert. Og så vil jeg ellers bare ønske alle sammen knæk og bræk derude. Nu kommer efteråret, og det plejer jo bare at være fantastisk. Plejer at være fuld smæk på ude på kysterne. Så jeg håber, I kommer ud og nyde det. Vi ses i næste video.